jeres medarbejdere bliver mindet om, hvorfor det er fantastisk at arbejde hos jer, hvad de selv kan gøre for at skabe arbejdsglæde, og hvordan de kan spille hinanden gode på arbejdspladsen. Alt hvad jeg laver, det er lavpraktisk, så det gør, at det er noget, der man kan tage action på med det samme, og det er noget, som jeres medarbejdere vil tage ejerskab for. Jeg har lavet konceptudvikling for forskellige virksomheder og organisationer, og jeg skræddersyr det altid, så det er 100% tilpasset den enkelte virksomhed og dens værdier. Og et lille eksempel kan være fra et samarbejde med Bilka Selling Group, hvor vi skulle lave et koncept til børnefamilier. Vi ville gerne have børn til at være med på indkøbsturen, og det skulle være et sted, det var rart at komme og handle. Og da børnene i starten kom ind i Bilka, der sad de i vognen, og mange sad faktisk også med en skærm. Så vi udviklede et koncept, hvor Billy Bamsen og en medarbejder tog imod børnene og deres forældre i en festlig familieindgang, og så fik børnene nogle klistermærker, de skulle sætte på de varer, de hjalp med at finde. Og når de så kom op til kassen, så fik de en belønning. Det gjorde, at hele familien fik en helt særlig oplevelse omkring at handle ind sammen, og børnene, der før sad stille i vognen, de rendte rundt med varer over hovedet og viste, hvad de havde fundet på indkøbsturen. Og nogle gange skal det faktisk ikke så meget til for at skabe de her mærkbare oplevelser og øjeblikke. Men det skal passe ind i den kontekst, det skal passe ind til jeres virksomhed. Og det kan jeg være med til at lave for jer. Jeg laver også forløb omkring arbejdsglæde. Og det er også nogle helt særlige forløb, hvor vi først og fremmest fejrer hinanden, så vi får sagt tak for dig. Fordi hvor tit er det egentlig, vi stopper op og kigger hinanden i øjnene og får sagt tak for dig til hinanden. Så det er mærkbart, når vi har et forløb omkring arbejdsglæde, og det er fyldt med overraskelser og ting, som vi virkelig kan mærke i hjertet. Vi tager blandt andet fat i, hvorfor er det så fedt at arbejde det her sted, hvor jeg er. Hvad er arbejdsglæde for mig? Hvordan kan andre skabe det? Hvordan kan jeg selv være med til at skabe arbejdsglæde? Og der kommer nogle helt konkrete mikrohandlinger til det. Og så er der hele den her øvelse omkring tak for dig, som bliver sendt med hjem. Så er forløbene altid suppleret med hemmelige opgaver, fordi når jeg har været ude et sted, så er det vigtigt, at det her det lever videre, efter jeg ikke er der mere. Men som sagt, så er det her nogle eksempler, fordi jeg kan også skræddersy noget netop til jer, som bliver mærkbart og skaber stærke minder, og som gemmer sig lige i hjertet. Og jeg glæder mig rigtig meget til at høre fra jer. Ha' en dejlig dag.